Hey YouTube, i dag skal jeg bare lige lære, hvordan vi finder diamonds i Minecraft. Jeg vil vise jer et eksempel. Det er nede på 12. lag, og den fedeste måde at komme derned på, det er den her. Det er ikke meningen, men okay, jeg kan bare lige gøre det. I stedet for at sætte større, så kan du også godt sætte et sign. Sådan der. Så bremser den ikke. Så er det lige meget, hvor du kommer. Og systemet ved det her, det er, at du kommer op med stigerne. Og jeg kan vise jer, at jeg kan gå i survival, og så kan jeg bare hoppe ned. Sådan der. Jeg hopper ned. Jeg dør ikke. Og det her er min mine. Jeg har gjort det kreativ. Jeg kan bare lige vise jer. Og som titlen siger, det er hvordan man finder diamonds. How to find diamonds in Minecraft. Og det er den her tutorial, den går ud på. Og systemet, det er bare at finde dem her. Altså bare lave det her. Så ja. 12. Vent. Her. 12. lag. Det kan I se her. Og så hvis jeg hopper, så kommer den lidt højere. Prøv at løje med den nu. Så skifter den. Så nu er vi på 12. lag. Og så skal vi bare... Det er mit system. Man laver en gang, så miner du hele vejen derned. Så når du kommer, eller så når du synes, du har minet nok, så går du tilbage, miner den anden vej. Hov. Og så kan du, når du er færdig med den, så kan du bare gå herover, lave den her. Den her, indtil du finder diamonds. Du finder diamonds på et tidspunkt. Og hvis du ikke gør, ja, så laver du bare en ny mine et andet sted eller sådan noget. Og hvis du ikke finder det, så er du så heldig, at du finder guld, iron, alt muligt. Alt muligt, du finder han. Ja, som... Jeg viser jer lige den her mine, fordi det er den, jeg fandt mest i. Og noget guld, iron... Og noget iron igen. Så hvis du ikke fandt nogen diamond, så... Så det må du sgu finde med undskyldelse. Men du skulle gerne finde diamond til det her. Jeg har ikke fundet nogen endnu, men du skulle gerne. Ses i næste tutorial. Ses i YouTube.